Søndag tager Brøndby igen imod AaB i Faxe Kondi Ligaen. Brøndby vandt første opgør og må også denne gang betegnet som favoritter. Og holdet med Peter Graulund i målhumør har vist stærk spil på det seneste. AaB har skuffet i år, men en sejr kan få nordjyderne tilbage i den rigtige ende af tabellen. Efter kampen er Jakob Kjeldbjerg igen klar i Onside-studiet. Se søndagskampen Brøndby AaB kl. 17 på 3 Plus og Onside kl. 19 på TV3. Klokken 9 bio på 3 Plus. How is anyone supposed to recognize a 3-year-old kidnapped 13 years ago? Forestil dig, at de personer, du stolede mest på, my parents lied to me. Var dem, som forrådte dig. I can't believe that my parents kidnapped me. You have 1 week to give us back our daughter. You should have told me. Kunne du nogensinde tilgive dem? You really do belong to us. I really want to come home. Stjålen identitet. Torsdag kl. 9 bio på 3+. Al Pacino har hovedrollen i denne Oscar-nominerede krimi, der er bygget på virkelige begivenheder. Her er Serpico.